Mathias Bay Smith og Rikke Søby, I har lige vundet jeres første kamp her ved RSL. Det er i kvartfinalen. Og I forsvarende mester. Hvordan er det at være tilbage og spille jeres første kamp her? Det er selvfølgelig fedt at være tilbage, og vi kunne godt mærke, at det var lidt sådan en første rundekamp, hvor man ikke lige helt er der, men jeg synes jo egentlig, det var fint nok, og vi kom meget godt igennem det. Det var også lidt specielt for mig, fordi jeg har spillet med min søster i dag, så det var en lidt speciel kamp. Ja, lige præcis. Hvordan ligesom at sætte sig op til at spille mod sin søster, som man jo håber på det bedste for, tænker jeg? Ja, altså jeg håber selvfølgelig, at hun vil komme til i dag, men jeg havde det også lidt mærkeligt, at jeg skulle spille mod hende. Også fordi, men det er jo ikke normalt, man lige går sådan op og ned og sine modstander hele dagen, men altså det har været fint nok, og vi har lavet lidt sjov med det i dag. Så. Og hvad med håneretten? Er det noget, du tager med så, eller hvordan? Selvfølgelig lidt, men jeg har ikke tænkt mig at snakke så meget om det. Og jeg er jo forsvarende mester, som sagt. Spillet, som det var i dag, er det til at forsvare titlen med? Det kan det blive. Jeg synes, det var godt at komme i gang i hallen igen. Det er en fed hal at spille i, og så jeg glæder mig rigtig meget til at spille igen.